Vi skal prøve at se nærmere på opgave 2.1.7 fra Adams-kalkulus. Opgaven handler om, at vi har en funktion. Den her y lige med kvadratroden af x plus 1. Og vi skal lave en, eller se på, hvordan den opfører sig lige tæt ved x lige 3. Eller egentlig finde den linje, der er tangent til kurven på det punkt. Vi kan starte med at prøve lige at skitsere kurven. Og så, ja, hvordan ligger den egentlig? Vi har en x-akse her, og vi har en y-akse herovre. Og x-aksen fortsætter lidt hernede. Hvis vi ser på funktionen, så giver den kun mening, hvis vi har noget positivt inde i kvadratroden. Det vil sige, at x plus 1, det må, skal mindst være 0, og også gerne større. Og det sker herhen ved x lige minus 1. Og så kan den så ellers vokse opad. På samme måde som alle mulige andre kvadratroder vil gøre det. Sætter vi x lige 0 ind på den her, jamen så går vi op og rammer værdien 1, og så vokser den ellers sådan stille og roligt. Det vi så skal i opgaven, det er, at vi skal lidt længere ud, og så se, jamen i det punkt herop, hvilken linje er det, der går igennem funktionen på det her sted. Det er lidt svært at tegne. Til den eller for at bestemme det, så skal vi egentlig bestemme, jamen, hvad er y-værdien det sted. Vi skal også bestemme, jamen, hvad er y-mærke det sted. Så det er y af x lige 3 og y-mærke af x lige 3. Har vi de to ting, så har vi nok til at beskrive den linje, der går igennem det her punkt, og som har den samme hældning som funktionen i det her punkt. Den første del med at bestemme y af x lige 3, det er relativt let at gå til. Der ser vi på udtrykket, finder alle de steder, hvor der står x, det gør der her, og så indsætter vi et tretal i stedet for. Så sådan her. Det giver kvadrat under 4, og det giver så en værdi på 2. Så har vi bestemt den første del af det, vi skal have fat i. Den næste del, der skal vi bruge den afledte af funktionen, så den skal vi lige have bestemt først. Jeg starter med at skrive den lidt anderledes med dx, og så ellers funktionen herinde. Det gør det lidt lettere at vise, hvordan vi bruger kæderinde. Så langt så godt. Nu ser vi, at vi har noget, vi ønsker at differentiere, eller vi ønsker at differentiere noget med hensyn til x. Og så ser vi den egentlig bare udefra. Det første, vi støder på, det er kvadratroden. Så den differentierer vi først. Og det er sådan, at når man differentierer en kvadratrod, så dx er den her størrelse. Så kvadratroden, det bliver til en halv. Og så skal vi lige have kvadratroden nedenunder her. Og så er den egentlig på plads. Så 1 over 2, og så kvadratroden. Sådan der. Så det er egentlig den her regel, vi skal have brugt. Og vi tager bare det, der står inde i kvadratroden, og flytter rundt, ligesom vi har gjort med x'et hernede. Så det ender med at blive 1 over 2 kvadratrod, og så x plus 1. Og så skal vi have differentieret det, der stod inde i kvadratroden. Altså den her x plus 1. Men når vi differentierer x plus 1, 1 er en konstant, så den har værdi 0, så den falder ud. Og differentierer vi x, så får vi 1 tilbage, jamen, så falder det her ud. Så vi ender egentlig med, at den her y-mærke af x, den er lige med 1 over 2 af den størrelse her. Så langt så godt. Så mangler vi at indsætte x lige 3 i det her udtryk. Og så er det ellers bare at regne videre. Vi ender med at få 1 over 4 som resultat. Så hvad ved vi nu? Vi ved, at i punktet 3, y er 3.
er hældningen. Y-mærke er 3. Og vi kan lige så godt skrive de her ting ud. Det var punkt 3,2. Hvordan har størrelse af hældningen? Det er en del med 4. Så langt så godt. Så skal vi have lavet en funktion, der beskriver det her. Og den kunne for eksempel se ud på den her måde, at y, den skal være lige med. Så skal vi have hældningen. Og så er x minus den koordinat, vi er gået ind på. Og så plus 2. Altså hvor vi har taget det total, der står her. Kommer herned. Det tretal, der står her, kommer herned. Og den fjerdedel, der står her, ender her. Og så har vi egentlig lavet et udtryk for den rette linje, der går igennem det her punkt.